Kolonie. Ja, mein Kolonie her. Sæt mig her, Nick Mikkels, men vi er jo ikke herinde. Jo. Ja. Sådan lige på hans trampolin. Ja, vi sidder på hans trampolin. Og hvis I kan se skyggen, så filmer vi med en iPad. Det er bare fordi, indtil videre, så har vi ikke kamera. Og undskyld lyset, men det er bare... Trampolinen, det er forskellige ting, og vi så noget. Vi ser, der er nogle blå ting. Ja. I spørger. Hvad må det er? Det er nogle ting, mig og Pelle engang købte, da vi var herude. Der var loppemarked, så var det fejret. Men vi drikker... Ja, Capuchon. Capuchon! Men... Du må gerne se os med dragterne på. Så så vi kommer til vi får dragten på. Så ja. 2 1 Go! Det er dragterne. Ja. Så vi er nogle tykke mænd. Prøv at se. Så der ser der nogen mænd. Men vi kan godt gå rundt med den der vlog her. Ja, men er du ikke lidt træt af at have de her dragter på? Lad os lige knipse. 3, 2, 1. Så fik vi dem af. Det var da dejligt. Lige var lidt varmere på. Men så... Nej, den er kød endnu. Men vi kommer bare til at lave en vlog herudefra. Ja. Så vi går bare sådan rundt omkring, så I kan se en vlog herudefra. Okay. Vi kan vise jer kolonien herude på huset. Så vi holder bare den rundt, og så ses vi lige om lidt, når vi begynder vloggen. Jamen, vi ses bare et andet sted, okay? Ja, hej hej. Så vi så den. Vi sidder inde i det her hus. Ja, hvis I så et hus, ja, så er det her. Trampolinen er lige derude. Der er vi der. En pris for at købe den her i Netto. Men så det er kolonieret hus, vi kan lige vise jer. Hvorfor købte du den her til mig? Altså, den er alt for lille. Den er alt for lille, altså. Jeg ved det godt. Men lad os vise jer rundt i kolonieret hus. Vi starter med her. Lige nu er vi i køkkenet. Det er ikke lige det største sted, men altså... Så det er huset. Så kan vi der en dør her, som vi så. Og så er det her herinde. Ja, der er så om min mor foran og jeg er hunde. Så. Men jeg er walkie. Det er faktisk herinde. Jeg er walkie. I'm a walkie dress. I'm a walkie dress. Så yeah. Så vi går bare sådan lidt rundt på huset. Ja, Monica. Hvad er det, du mørker? Der er stadig dernede, min lille fisk. Ja, ja. Der kommer en lille fisk. Der har vi Monica. Men vi går bare sådan lidt rundt på linjehuset, så... Ved du, hvad Monica er? Det er mit kæledyr! Så, men vi ses bare et andet sted. Vi går bare et sted hen, så vi ses lige om lidt. Hej! Det er stadig mig. Så lige en lille gåtur, men ja, det var fordi, vi var helt dernede. Vi er kommet ved legepladsen. Ja, der er altså... Og hvis vi tror, at vi er inde på stjernelok. Ja. Ja. Men vi... Ja. Vi kan se,
sådan en ting her, som en svævebane. Men må jeg lige sige noget? Ja. Ja. Det er fordi, der er nogen, der har skrevet i kommentaren. Og jeg har set en i kommentaren, det er en, der hedder Birk. Han har skrevet, at vi skulle lave noget, der hedder Dagens Subscriber. Dagens Subscriber? Det kan hedde, ja, Dagens Subscriber. Og nu, hvor han skrev det, så kan du blive Dagens Subscriber. Ja. Birk Krabbe Pedersen, du var det, der stod nede i klokken. Du er vores Dagens Subscriber i dag. Så fik men, du Dagens Subscriber. Men måske gør vi ikke det her hver gang. Ja, yeah. Det kunne nogle gange, så går vi en Dagens Subscriber. Ja. Yeah. Så ja. Yeah. Og du er Birk Krabbe Pedersen. Du er vores Dagens Subscriber. Så ja. Yeah. Men Lad os gå videre. Lad os gå videre. Så kan vi se, der er en svævebane her. Den er desværre lukket. Ja, og der er også nogle, der burde der også være nogle gynger her, men det er bare fordi, det er blæst lidt her på det seneste, så de kunne godt flyve væk eller sådan noget. Vi ses bare, vi hopper op et nyt sted, så om 3, 2, 1. Ah, du fejler mig, og nu er vi er nej, det herovre. Nu er vi på toilet, eller nu er vi ved toiletterne. Det er så toiletterne, vi kan lige vise det. 1, 2, 3, 4, 5. Og selvfølgelig også maskinen. Så, det er toiletterne. Håndvasken, skraldespanden med cigaretter. Men toilettet ligger... det her det er ikke på hos Pelle. Der er desværre ikke toilet, så vi er nødt til at gå herover. Her er der en parkeringsplads. Det er måske lidt lyst, så måske kan I ikke se så meget. Men ja. Men der er I må desværre ikke se nummerpladen, så lad være med på nummerpladen. Vi filmer desværre ikke så mange biler, fordi vi må ikke se nummerpladen. Så ja, det er en af bilerne her. Men skal vi lige slippe tilbage til trampolinen? Det kan vi godt, så vi ses hen ved trampolinen. Hej, hallo. Hej. Ja, så er vi på trampolinen. Og ja, der er ikke så meget mere, vi kan sige, så... Vi skal bare huske at smash den like-button. Smash den subscribe-button. Og til sidst trykke klokken. Så ja. Men det vil jeg vil sige, så bare se i bunden. Og vi ses næste gang. Hej.